I den her video flipper jeg Shadys hus på hovedet som en prank imod ham. Og I skal virkelig glæde jer til sidst i den her video, fordi det tager lidt en drejning. Og Shadys reaktion, den er guld værd. Inden vi dog lige starter, så vil jeg altså lige sige, at på fredag den 6. oktober, der udkommer der en ny sang på David Jæger-kanalen. Det er altså en mega, mega fed musikvideo, og vi har altså en legende inden for musikken med, som har været med til at lave sangen. Det er en kæmpe stor kunstner. Det er faktisk ret vildt, det kunne lade sig gøre. Ja, det glæder jeg. Det vil jeg bare lige sige, lad os så komme i gang med den her video. Venner, vi står lige nu inde i en Minecraft-verden sammen med Shadys. Men Shadys er over i sit eget hus lige nu. Det er det simpelthen det sted, jeg bor. Og Shadys bor lige derovre, så ja. Men i hvert fald, i dag så har vi altså en plan. Fordi jeg har nemlig fundet ud af, at man kan gøre noget. Jeg har altså fundet ud af, at hvis jeg går herned. Jeg har nemlig mit testroom hernede. Eller lige nede med testroom. Hvor er det, jeg har lagt det henne? Tools. Der. Hvis jeg tager en wooden axe. Altså, vi har jo nogle mods her på serveren. I kan blandt andet se, at vi har nogle andre sådan dyr og så videre. For eksempel, hvis jeg løber herud, så er der var der ikke lidt dyr her? Jeg synes, jeg så... Jo, sådan noget der. Er der ikke... Jo, sådan en der. Der er lidt mærkeligt dyr her. Jeg ved ikke lige, hvad det præcist er. Men det der dyr, jeg tror ikke, det er der i normal Minecraft. Vi har altså nogle mods her på serveren, og vi har blandt andet noget, som der hedder World Edit. Og World Edit, det kender I måske godt, men det gør altså, at jeg kan gøre ting. Det gør, at jeg kan gøre sådan her og sådan her, og så kan jeg skrive //z0. Så ja, der kan jeg simpelthen bruge den, selvom det er sådan... jeg kan skrive /undo, men der kan jeg bruge den, selvom jeg er i survival, og det ved Shadys altså ikke, at man kan gøre. Og jeg tror, vi skal prøve at prank Shadys en lille smule med det her. Så lad os lige prøve at løbe over og se, hvad det er, han laver. Jeg gemmer lige den her i inventory, så han ikke ved, jeg har den. Det er nok meget smart. Lad os prøve at løbe over til Shadys og se, om han er hjemme. Det kunne nemlig være, at han var... Det kan også være, han ikke er hjemme. Det kan være noget nede af mine eller et eller andet. Vi skal lige se, hvad Shadys laver. Kan vi udspørge ham en lille smule? Hvor står han hen? Hvor står han hen? Er han i sit hus? Jeg ved ikke. Jeg kan ikke rigtig se, om han er i sit hus. Jeg kan heller ikke rigtig zoome ind. Prøv at se der. Der er også bisonokser og alt muligt mærkeligt dyr. Shadys? Hallo? Shadys, jeg er over ved dit hus. Hallo? Er han seriøst ikke hjemme? Det kan ikke være. Åh, jeg kan selvfølgelig ikke bare løbe ind. Åh, er der en zombie inde i hans hus, eller hvad? Der er et eller andet, der larmer helt vildt. Er det under hans hus? Det må det næsten være. Jeg tror, der er en zombie, der er spawnet under hans hus. Shadys, hallo? Hvor er du henne? Åh, oh, hvad er det for en larm? Hvad sker der? Shadys, hvor er du henne? Hallo? Jeg er nede i min mine. Kan du høre mig? Nede i din mine? Jeg kan godt høre dig, men jeg ved ikke lige, hvor din mine er. Kan du guide mig lidt til, hvor din indgang til minen er? Lige ude ved siden af huset, David. Lige ude ved siden af huset? Altså, jeg venstre... jeg ser dig! Jeg ser dig! Jeg kan se dig, Shadys. Hej, du har fået en fugl med dig. Hej. Okay, hej med dig, Shadys. Nå, jamen, hvad render du og laver her i Minecraft-verden i dag? Jamen, her i Minecraft-verden, David, jeg dræber bisonokser, som du kan se. Det er, altså, bison... Har du dræbt en bisonokse? Ja, selvfølgelig har jeg det. Prøv at se, jeg har også skaffet noget af deres kød og sådan noget. What? Men er de ikke mega stærke? Jo, har du prøvet at gå ben? Ej, jeg ved altså ikke lige, om jeg tør. Skal jeg prøve? Ja, det skal du. Det synes jeg næsten. Okay, prøv jeg prøver lige at nakke en her. Prøv, når den kommer op på land. Jeg slår den lige. Altså, ja, jeg bare slår den. Lad den bare lige komme op på land. Ja, den er der på vej, men skal jeg blev ramt lige før. Løb, David, løb den anden vej. Nej, hvorfor? Wow, what? Shadys, hvad gør man lige her? Hjælp, hvorfor ude i vandet? Hvad sker der? Hjælp. Den er hurtig. Jeg har det kan jeg da se. Hvor er den henne? Nakkede du den lige? Ja, selvfølgelig. Hvordan nakkede du den? Med mit sværd, David. Altså, hvad har du af sharpness på det der sværd? Nul. Hvorfor er den så enchanted? Det her Bane of Afropods. Prøv at se. Ej, okay, det er bare det mest nederen at få på. Nå, ej, ja, okay, det er da mega vildt. Nå, jamen Shadys, hvad skal du lave i Minecraft i dag? Skal du være i dit hus hele dagen? Vent, jeg vil faktisk gerne se dit hus. Jeg har slet ikke set dig, efter du har indrettet det. Ja, jeg har virkelig lavet meget indretning i det, det vil jeg gerne se. Du skal lige vise mig det. Det er du simpelthen nødt til. Kom. Ja, det kan jeg godt vise dig. Altså, jeg har nogle kister lidt rundt omkring. Der er ikke rigtig så men meget herinde. Men hvorfor er det, der lyder som om, der er mobs herinde? Altså, monster og sådan noget? Jeg tror faktisk, det er oppe på taget. Oppe på taget? Tror du det? Tør du godt at gå derop? Ja, der er en creeper! Okay. Så er du en creeper? Ja, det skal være mener det. Mener du det? Ja, det hvad hvis du springer hele huset i luften? Nej, det skal ikke springe i luften. Altså, hvis jeg skulle hjælpe dig med at bygge huset, så har jeg bygget det ud af til en tid. Nej! Det er løgn! Jeg vil hvorfor bare... så meget redstone, og jeg ved ikke hvad? Hvad sker der her? Jamen, det er fordi, at jeg har jo skulle have de der til at lyse jo. De der okay, ja, det giver mening. Så der bare lige kom op her. Nå, det var ikke så godt, det der Shadys. Vi har til at lappe det her, David. Altså, jeg har lidt oakwood. Kan vi ikke bare bruge det? Nej, fordi det er jo til murene. Nå, det kan jeg godt se. Du skal ud og finde birketræ. Er du klar, hvor langt væk det er? Jamen, Shadys, det var da ikke så smart, det der. Var det det? Nej, det var det jo netop ikke, David. Var døren ikke herover? Nå, ja, okay. Den var lige der, tror jeg. Nå, det kan godt være. Ja, det var der et vindue der også. Nå, okay. Ej, det er altså ikke så godt, det her, Shadys. Det må du altså lige lappe på et andet tidspunkt. Du skal vise mig rundt stadigvæk. Ja, det må jeg så gøre. Har jeg også altid guldtæppe, jeg ved ikke hvad. Nå, jamen, fair nok. Mit guldtæppe, ja. Det er løgn. Nå, ja. Sådan der.
Prøv at se herinde. Det er mit ene værelse. Det er også ret lækkert, faktisk. Det er du har et værelse? Det er da mega hyggeligt, det her. Ej, hvor nice. Jeg tænkte, det var, hvis du kom på besøg eller sådan noget, fordi det her er et lille soveværelse. Så der kunne du være. Ja, det må man nok sige. Ej, det er faktisk fedt bygget. Det er, du er faktisk gået op i gode detaljer og sådan noget, vil jeg sige. Og tak. Det er mit værelse. Okay, og var du ikke bange for creepers? Jo, men prøv at det er lidt for overvind min frygt. Så har jeg min stående herinde. Det er ret smart. Ja, okay. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Og det er så smart, prøv at se herinde. Du har lavet seriøst et toilet. Yep. What? Okay, det er seriøst overskud, det der. Lige at lave et toilet. Så kan man lige sidde her. Og vildt nok. Pølle og sådan noget der. Ja, det kan man da. Selvfølgelig. Det skal man da. Haha, prank. Det var en dårlig prank. Vent, det hvad? Jeg glemte min maleri jo. Wow! Ja, det kan jeg da godt se. Men Sadis, jeg har fundet ud... Jeg mener, Vent, David, stop! Hvad er der? Stop. Jeg skal lige ud og have fat i sand. Sand? Hvad skal du bruge sand til? Mit vindue er væk. Lige... Ja, okay. Jamen, så... jamen, hvor lang tid skal du bruge på lige at finde sand, tror du? To sekunder. Sådan der, jeg kommer tilbage nu. Ja, okay. Yes, super. Ja. Nå, men det var fordi, jeg havde nemlig nogle ret fede planer. Det var fordi, jeg ville... du ved, du har snart fødselsdag, ikke? Har du ikke det? Jo, det har jeg faktisk her om under en måned. Ja, præcis. Så jeg tænkte, at allerede nu... Fordi at, altså, jeg er jo typen, der er i god tid med at forberede fødselsdagsoverraskelser. Så allerede nu vil jeg faktisk næsten begynde at forberede lidt, hvis det var okay til din fødselsdag. Jeg tror da aldrig, jeg har fået nogen fødselsdagsoverraskelse af dig. Det tror jeg nok, du har. Har du ikke det? Nej, det tror jeg ikke, David. Altså, jeg tror, det har jeg ikke. Nå, jamen så, der er jo en første gang for alting, kan man sige. Nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Altså, ja, så jeg vil lave en lille forberedelse. Hvad hedder det? Men det kræver lidt, at jeg lige må få 5-10 minutter ved dit hus. 5-10 minutter ved mit hus? Altså, ja. David... kan du ikke lige hurtigt gøre noget for mig inden? Gør noget for dig inden? Hvad mener du med det? Hvad skal jeg gøre? Ja, kan du ikke lige løbe over og hente noget birketræ? Så kan vi lige lappe det hele. Vi kan godt lige lappe det. Ja. Du kunne også selv hente det, hvis det var. Eller? Nej, fordi jeg skal lige hurtigt have skaffet det der glas. Det er ved at brænde. Det henter jeg simpelthen lige. Ja, hvis du lige skaffer birketræet, så lapper vi lige gulvet, og så kan vi finde noget andet at lave, ikke? Det er i orden. Jeg skynder mig væk. Vi ses om lidt, Sadis. Hej, hej. Yes, vi ses. Okay, venner. Jeg tror ikke rigtig, han får mistanke med, hvad jeg har tænkt mig, men jeg var lige gået i gang med at prøve at markere hans hus, fordi han ved seriøst ikke, at det virker i survival. Fordi normalt så lærer man at bruge det i kreativ mode i Minecraft, men det virker altså også i survival, og det ved han ikke. Så jeg har altså sådan en her wooden axe, og den kan man altså bruge til sådan nogle forskellige ting. Så, jeg synes, jeg hørte en creeper. Det hørte jeg bare overhovedet ikke. Nå, i hvert fald, vi skal altså markere hele hans hus, og så skal vi altså skrive en command, som gør, at hans hus, det bliver flippet på hovedet. Ja, I hørte rigtigt. Vi skal altså pranke med at flippe hans hus på hovedet, og han er jo meget glad for det hus der. Det kunne I virkelig godt høre. Altså, allerede nu, han er i fuld gang med at lappe det der lige skete i hans hus, men det creeper. Altså, det er jo også totalt nederen, at det springer i luften, ikke? Men at få flippet sit hus på hovedet, for nederen er det ikke også lige? Det er virkelig nederen. Og ja, det kan godt være, at han har følelse lige om lidt. Det er simpelthen bare... Hej, Sadis. Har du skaffet birketræet? Ja, jeg har skaffet det. Hvad hedder det? Jeg gik lidt og snakkede med mig selv. Du hørte ikke noget, vel? Nej, altså, jeg er lige kommet over. Altså, jeg er lige løbet. Det var bare, fordi jeg sagde lidt nogle pinlige ting om mig selv. Men du hørte ikke, hvad jeg sagde, vel? Men hvad sagde du? Okay, super. Nej, du hørte det ikke. Nå, det er perfekt. Sådan. Jamen, lad os bare lige få lappet dit hus, så. Det tror jeg, er dit... Hvorfor er det aggressiv? Det ved jeg ikke. Du skal da ikke løbe ind i den. Nå, det er en måde, der angriber dig, ser det ud til. Jeg tror altså ikke, det var en måde, der angriber dig. Jo, det er. Prøv lige at komme ud. Der er en måde, der angriber dig. Du kan selv være en måde, altså. Det er rigtigt. Den har også kød i hånden. Eller i munden og sådan noget. Hov, har du lappet det? Jeg har den kød i hånden. Ja, den har kød på sig. Måden har kød på sig. What? Det er da mega mærkeligt. Skal jeg lige dræbe den? Prøv, men den har alt muligt på sig. Prøv lige at nakke måden. Er du klar? Men nu har den ikke mere. Den har spist det nu. Hallo, dømme måde. Kom ned med dig. Kom så ned med dig. Jeg tror altså ikke, det virker, tror du det? Ej, det er så på. Ej, det var tæt på, faktisk. Det var det virkelig. Jeg planter lige tre. Ja, nu David, er du klar? Ja, kom så. Vent, pas på, den angriber dig. Go! Nej! Det kan ikke angribe mig, David. Hvorfor? Jamen, den fløj direkte efter dig lige før. Det ser virkelig mærkeligt ud. Jeg er sikker på, at det var Bisonoksen. Tror du det? Kom! Jeg misser her meget, David. På det der. Du skal lige bygge dig lidt længere derudad, måske. Ej, ja, den er jo bare lige i luften lige nu. Tror du godt, du kan have den? Det kan jeg godt. Er du klar? Så prøv. Ja, jeg er klar. Oj. Ja! Du fik den! Okay, sindssygt! Ej, det er godt gået, det der. Vi fælder lige alt det her, tænker. Det står lidt i vejen for vores flotte verden, skal du tænke på, ikke? Så, hvad laver du? Skal du op igen, eller hvad? Nej, jeg skal lige op og hugge det øverste. Altså, dit og mit træ, det er der ikke noget, der hedder. Jeg har lige været over at skaffe birketræ til dig. Nu må du da lige... Dit og mit hvor er det, du bor henne, David? Jeg bor derovre i det der lille hus, men jeg har bygget alt muligt nede under jorden. Hvad griner du af? Hvad griner du af, hva'? Hallo? Du bor i et telt, David.
Ja, og det er dig, der har en sølvpapirs hat på. Sølvpapirs hat? Hvad? Prøv at se den der grimme en, du har på der. Ej, okay. Nu snakker du bare ned om den, fordi du godt ved, at du aldrig nogensinde kommer til at finde lige så mange diamonds til at skaffe sådan en helmet, som jeg har. Det ligner da sådan en, du har fået ned fra Ariel under vandet der. Ej, hold dog op, bare fordi den er blå. Det er jo fordi, det er diamanter, og de skinner, ikke? Der skinner meget mere end din sølvpapirshat. Ej, den skinner da godt nok ikke mere end min sølvpapirshat. Min sølvpapirshat, den reflekterer faktisk alt lys. Reflekterer alt lys. Der kan du bare se. Prøv at se nu. Så, nu rører jeg lige øjnene på dig. Altså, det virker ikke. Jeg bliver ikke blændet af det. Nu snakker du bare tåb på her. Du skal ikke stå her og snakke sådan der til mig, fordi jeg har faktisk tænkt mig at forberede. Hvad laver du? Den blænder dig så. Nej, den gør ikke. Nu stopper du med det der. Jeg har tænkt mig at forberede en fødselsdagsoverraskelse til dig, så du har simpelthen bare behandlet mig ordentligt og snakke pænt til mig. Okay, så fint nok. Men ja. Så skal det også være en god fødselsdagsoverraskelse. Selvfølgelig bliver det da det. Altså, det er jo mig, mand. Hallo? Ikke? Altså, jeg ved ikke helt, om det er en god ting, David, fordi... Altså, ej, hold nu op! Ikke? Jeg siger bare, at din overraskelse normalt er ikke altid lige gode. Nu skal du simpelthen passe på, hvad du siger, ellers så får du slet ikke nogen overraskelse. Okay, det må du undskylde, David. Skal jeg bare smutte over til dit hus, så? Nej, du skal ikke over til mit hus. Du er... Kan du ikke svømme en tur, eller sådan en lille sejletur? Altså, jeg faktisk... Shadis, ved du hvad? Jeg var faktisk ude på sådan en opdagelse i går. Ja. Og der sejlede jeg den vej, og der fandt jeg faktisk et Ocean Monument. Men jeg havde ikke stærkt nok gear til faktisk at udforske, og der var sindssygt meget guld dernede og alt muligt. Så tror jeg ikke, jeg skal rejse derover, fordi jeg har heller ikke så stærkt gear, David. Nå, men det var bare, jeg tror bare, det var fordi, altså selvfølgelig havde jeg stærkt nok gear. Det var bare mere, du ved, det der med, at jeg tror, jeg er bare lidt dårlig til Minecraft måske. Men du er sindssygt god, jo. Åh, tak. Jeg har faktisk også øvet mig længe på det. Det er mange år siden, jeg startede på Minecraft. Så 2 sekunder, så skal jeg lige hurtigt indenfor i mit hus. Ja, du skal lige have lavet en båd og sådan noget, tror jeg. Det er nok en god idé. Ja, det gør jeg. Og nogle døre. Lav nogle døre, så kan man komme ned, og så kan man trække vejret under vandet og sådan noget der. Nej, okay, vi bruger døre i nutidens Danmark, David. Hvad vil du ellers gøre? Jeg er nødt til at køre døre. Hvad? Jeg kører døre. Det var en fejl. Jamen, det var en fejl. Hvad mener du? Du skal da bruge døre, skal du ikke? Nej, David, jeg bruger fakler. Til at trække vejret under vandet? Ja. De kan jo... Okay, fair. Man kan bare spamklikke den, David. Okay, det er fint. Jeg tager afsted nu. Vi ses! Ja, hej, Shadis. Farvel. God tur. Okay, Shadis, han er væk nu, tror jeg. Ja, han er godt på vej derudad. Skal han ud og svømme, eller hvad laver han? Okay, jeg holder lige lidt øje med ham imens. Han bliver angrebet nu. Nej. Jeg ved ikke. Har han styr på det? Burde vi hjælpe ham lidt? Shadis, har du brug for hjælp? Nej, David. Sådan okay, der. Super. Nå, jamen så bare afsted, ikke? Og sådan noget, jo, vi ses. Ja, hej. Okay, han sejler nu. Okay, vi skal virkelig, virkelig være hurtige. Lad mig lige prøve at se. Vi har markeret den her hernede. Vi gør det lige igen for en sikkerheds skyld. Sådan der. Og så, okay, den var markeret. Never mind. Og så skal vi simpelthen bare op i højden her. Den der skal lige lade mig være, tror jeg. Så skal vi lige, vi skal have hele huset. Så her er det yderste, og her er det yderste. David, så jeg har glemt noget. Jeg har glemt noget, David. Jeg kommer lige tilbage. Glemt? Jeg skal ja, lige tilbage. Orden. Ja, det er bare i orden. Men altså, hvorfor skal den angribe den her? Så, jeg nakker lige den her. Bum. Så, kom nu. Hallo. Så, ja tak, vi fik den. Okay. Hvad har du glemt, Shadis? Jeg skal lige se. Det var fordi, jeg glemte nemlig noget vigtigt herinde. Det var... Hvad er det, du har glemt? Jeg forstår det ikke. Det var mit... Hvad nu, hvis jeg var gået fuld gang med overraskelsen og alt muligt, altså? Ja, okay, det var jeg lige forladt huset. Det var fordi, jeg glemte mit ur. Jeg kan jo ikke se, hvad klokken er ellers. Nå, nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det er jo smart. Men nu har du alt, hvad du skal have, ikke? Nej, 2 sekunder. Nej, okay, det er lige meget. Du går bare i gang. Det er fint, ikke? Ja, det er jo en god tur, Shadis. Hej, hej. Ja, hej. Okay, nu er der seriøst ingen tid at spille. Vi skal lige vente til han sejler ud der, fordi vi skal bruge det her hjørne, og han skal ikke, vi bygger op. Godt nok, han er væk. Okay, lad os prøve at se. Vi bygger simpelthen op her, og så gør vi lige sådan her, og så skal vi op i en ordentlig højde. Lad os se, og det her det er det yderste, så lad os prøve at se. Så skal vi have markeret her. Det var for højt, tror jeg. Lad os se, det her, er det her i højden? Lad os prøve at se der, og nej, er det ikke lidt højere? Det er måske lidt højere, vi skal op. Er det det? Lad os prøve at se. Den her, den er en halv. Oh, det er en slap, det her. Okay, så det er simpelthen lidt højere, vi skal op. Det er den der. Og hvis vi markerer den her, så højre klik, så er det simpelthen markeret. Nu skal vi bare ned, og så skal vi... nej, vent, vi skal ikke ned endnu. Vi skal herop, og så lad os prøve at se. Hvis jeg markerer det... Eller hvis jeg... Hvis jeg kopierer det her, ikke? Hvis jeg kopierer her, /copy. Sådan der. Og så skal vi lave /flip op. Sådan der. Og så skal vi faktisk bare ned og paste det, tror jeg. Og jeg tror, det her det burde virke, men jeg er ikke sikker. Så nu bliver det rigtig, rigtig spændende at se, om det her det virker. Og vi kan flippe hans hus på hovedet. Okay, lad os prøve at se. Hvis vi står lige under her. Her. Ja. Og vi så skriver /paste. Lad os prøve at se, om det er på hovedet. Ah! Oj!
Ja, det virkede, venner! Prøv lige at se hans hus. Det står legit på hovedet. Okay, vi skal lige have fikset alle de der småfejl, der selvfølgelig er, ikke? Men huset står på hovedet. What? Det ser dumt ud, det her. Oh, ja, David, David, David! Oh. Hvad er der, Shettis? Hej, Shettis. Hvad så? Hvad har du lavet? Hvad jeg har lavet? Nå, men det var bare... Jeg har selvfølgelig forberedt din fødselsdagsoverraskelse. Det er mit hus. Hvad er der med dit hus? Hvad? David, der er ikke tid til det her. Kom med. Det her er vigtigt. Det er meget vigtigt. Du skal være klar til kamp. Skynd dig med. Skynd dig med. Hvad er det, jeg skal, Shettis? Kom med. Jeg har fundet noget. Jeg har fundet noget, og det er farligt, og vi skal skynde os ud og redde menneskerne. Ja, jeg kommer nu. Jeg er med. Oh, hvad sker der? Det er lige herude, David. Der er en piratkaptajn. Der er et stort piratskib. Hvad for noget? Der er også flyvefisk her, alt muligt. Hvad sker der, Shettis? Der er mennesker, der er taget til fange ude på piratskibet. Vi er nødt til at redde dem, David. Hvorfor er der et piratskib herude i horisonten? What? Men det er farligt, David. Der er en piratkaptajn deroppe. Han var mega aggressiv, da jeg begyndte at sejle det over. Så du slet ikke dit hus, eller hvad? Det er der ikke tid til at bekymre sig om. Det her, Pirate Captain? Voldsomt. Hvad sker der lige her, Shettis? Okay, ved du hvad? Vi bliver nødt til at kæmpe. Det er kanoner. Nej. Det kan jeg godt se. Der er kanoner der. De kan godt skyde. Nej. Okay. Jeg begynder at befri folk. Jeg har mine vejen under, David. Okay, der er pirater over det hele. Nej. Jeg kommer ind. Jeg er inde. Jeg hjælper os. Ja, kom så. Vi har den, Shettis. Vi skal have dem. Det var slet ikke sådan en kamp, jeg havde regnet med, vi skulle ud på lige nu. Jeg havde jo forberedt alt muligt til det. Der er flere. Væk med jer. Kan I så forsvinde? Væk. Shettis. De har kanoner. Shettis, har du ikke selv prøvet at være pirat engang? Du må da vide, hvad man skal gøre. Jamen, jeg ved ikke, hvordan man skal bekæmpe dem her. Vi må da stadig bekæmpe piratkaptajnen. Jamen, hvor var kanonen? Har du nakket dem, eller hvad? Nej, der er flere oppe. Han skyder. Han er død. Oh my god, der er mange. Der er virkelig mange. Jeg har ham der. Jeg kan blange ud. Kaptajnen dræbte mig. Shettis, jeg kommer. Hvor er du henne? Skytter. Jeg er derovre. Jeg skytter mig. Jamen, jeg kan ikke huske, dit hus er derovre. Oh my god. Nej, vent. Vent, hvorfor er det hus derovre? Shettis, jeg har fundet dit hus. Jeg kommer nu. Hvor er du henne? Jeg har ikke nogen båd. Jeg er død. Okay, jeg skynder mig lige at lave en båd, Shettis. Jeg kommer ud igen. Nej. Hvordan fandt du det der overhovedet? Svømmer du bare derude, eller hvad? Eller sejlede? Du sagde til mig, at der var et sea-tempel. Han skadede meget, David. Shettis, okay, du skal hjælpe mig her. Jeg kan ikke komme. Der kan jo ikke komme. Nej! Shettis, det er et problem, det her. Han er jo... Shettis? Shettis? Jeg døde, David. Nej, Shettis. Det er altså ikke godt. Det er virkelig ikke godt. Vent, jeg kan gøre noget her. Kan jeg komme ind her? Hvordan kommer jeg ind her? Jeg har en idé. Shettis, er du på vej, eller hvad? Jeg skynder mig, David. Jeg er på ude at svømme lige nu. Skynd dig. Bare svøm herude, ja. Det er nok meget godt. Vi skal have ham derud. Ja. Havde du fået fanget ham der? Han kunne nå igennem, eller hvad? Han kunne nå mig. Nej, men det var fordi, der var et lille hul. Og der kunne bare nå mig igennem. Jeg kan godt se det. Han kan nå igennem der. Sådan der. Please, giv mig tingene. Det er så alle dine ting. Det er lidt noget møje. Her nå der. Sådan der. Okay, kom nu. Jeg tror bare, man skal have kaptajnen ud. Hvis han er ude, så... Jamen, han kan nå mega langt, jo! Jamen, han kan seriøst nå en lige meget, hvad man gør her. Man kan ikke nakke ham, jo. Jeg kommer til ind? At dø igen. Højreklik på båden. Nå. Ja. Okay, jeg løber op og henter dine ting. Pas på, Shettis! Han kan nå igennem! Kan du lige nakke ham der, Shettis? Ja, jeg skylder mig. Hvorfor har du byttet ting lige nu? Jeg ved det ikke, David. Men det er lige meget. Okay, vi er nødt til bare at få ham der kaptajnen ud. Kan vi det her? Ja, Shettis, det virker. Det virker. Bare pas på, ikke? Ja, det vi gør. Hvad? Smør gulvet. Jamen, hvad nu, hvis han kan nå bare lidt op? Sådan der. Det kan han ikke! Ja! Jo, lidt. Nej. Ja, pas på. Det er, når han Okay, det kan han godt. Hvad hvis jeg slår ham? Ja, jeg er altså også virkelig low. Sådan der. Ja, jeg får ham! Kom nu. Kom så. Jeg kan ikke nå her. Shettis, jeg kan ikke nå ham her. Hvad? Du skal altså passe på dernede, Shettis. Han kan nok med et slag. Jeg sagde det jo! Jeg svømmer ud til dig igen. Men altså, helt ærligt, hvad er det, der foregår? Kan jeg bare svømme her, Shettis? Jeg fik ham! Fik du ham? Okay, jeg kommer nu. Jeg er på vej. Er det her overhovedet den rigtige vej? Oh my god, jeg svømmer den forkerte vej, Shettis. Jeg er på vej. Nej, det er den rigtige vej. Jeg dropper dit armor på jorden. Wow, jeg var det helt rigtige sted. Mand. Man kunne bare svømme. Nå, ved du hvad? Jeg er på vej, Shettis. Jeg skynder mig rigtig, rigtig meget. Jeg kommer nu. Men alt mit armor... Kan du ikke tage noget med? Er det med eller et eller andet? Jamen, jeg kan ikke bære det hele, David. Okay. Men du fik ham. Hvad droppede ham der overhovedet? Det er faktisk lidt spændt på. Det vil du ikke vide. Det var sindssygt der. Mener du det? Hvad han droppede, Shettis? Se det dog. David, det vil du ikke vide, David. Jeg glæder mig til at se det. Hvis han har droppet et eller andet fuldstændig sindssygt, mand. Nej. Det... Okay, hvem får det så? Det deler vi lige, ikke? Det var mig, der fik killet. Så må det være mig, der får det. Skal vi ikke dele det? Dele det? Ja, skal vi ikke det?
Nej, hvad snakker du? Nej, David, sådan fungerer det ikke. Jo, er det ikke kun fair, hvis vi deler det? Okay, ved du hvad, nu er jeg herude, så jeg synes altså lige godt, lige vi kan deles om det. Jamen, jeg skal lige have tømme kisterne. Tømme kisterne? Hvorfor vil du da gøre det? Det er fordi, jeg skal bruge tingene, David. Sådan der. Okay, yes, prøv at se, hvad jeg fik. Jamen, må jeg få mine ting? Jeg kig. Hvad er det? Et guardapple! Yep. Og værsgo, du kan lige få dine ting der. Og så er det mine ting, det her? Det der svær. Tak. Og pickaxe. Okay. Jeg har mistet nogle af mine ting. Jeg ved ikke lige, hvor alle de ting røg hen. De røg nok ned på bunden. Jeg skal lige ned og hen. Ja, okay. Men jeg har altså også mistet lidt, vil jeg sige. Jeg har et svært til dig, tror jeg. Sådan der. Har du? Ja, ved du hvad? Jeg er forvirret. Men se, det skal vi ikke bare smutte tilbage af. Altså, det har godt nok været en lang dag. Okay, ved du hvad? Der var sket noget med mit hus derovre. Hvad var det for noget? Nå, jamen det... Bare tag en båd, og så lad os lige komme tilbage og tage et kig på det, Sette. Det tænker jeg. Vi skal simpelthen bare den her vej. Er du med, eller hvad? Ja, det er, de har ligesom taget min båd. Du kan da bare få dem ud. Det var da lige meget med dem. Vi skulle da bare have kaptajnen og få deres loot, jo. Altså, jeg er ved dit hus nu, vil jeg bare lige sige. Sådan. Ja, okay. Men David, du er også bare en lille bitte smule hurtigere, ikke også? Jo, bare lige lidt. Men det er fordi også, jeg er bedre til Minecraft. Ej, okay. Nu synes jeg lige, at vi stopper her engang. Men hvad med al min mad? Har du taget min mad, eller hvad? Nej. Jo, du har 100% min mad. Jeg har din mad. Men Shettis, jeg vil altså sige, at jeg synes, dit hus er meget pænere nu, end hvad det nogensinde har været før. Hvorfor vender det på hovedet, David? Det er der pænere, synes du ikke det? Hvad er det, du har lavet med det? Jeg har da ikke lavet noget med det. Nej, med det, hun er her ikke, men du har lavet et eller andet ved det. Hvad? Nej, jeg har ikke. Altså, prøv lige at høre. Det her, det er jo bare sådan, det så ud. Nej, det har aldrig set sådan. Nu må du lige stoppe. Jo, selvfølgelig har det det. Men jeg synes, det er pænder sådan her, men jeg har altså også nogle andre ting, jeg skal videre med, så... Ej, det får du ikke lov til. Ikke når det er, at du har efterladt mit hus sådan der. Hvorfor ikke det? Jamen, det er da pænere, det her. Nu må du da holde op. Og det er det bare ikke. Det er det meget pænere. Men, nej. Men Shettis, er du slet ikke sådan i tvivl om, hvordan jeg kunne gøre det her? Jo da. Selvfølgelig er det. Nå, jamen jeg kan jo bare lige... Hæ? Oh, ja, hvad er det der? Det er prøv at se. Hvad laver du? Shettis, stop med det der! Ved du hvad, jeg kan simpelthen bare gøre... jeg kan bare gøre sådan... Shettis, prøv lige at kigge på dit hus. Jamen, der er jo slet ikke sket noget med det. Jeg ved ikke lige, hvad det er, du fabler. Hvordan kan du sætte det tilbage sådan der, David? Altså, det var jo ikke sådan, det så ud lige før. Jamen, jeg sagde jo, det ikke var mig. Ikke? Det var jo dig. Nej, det var jeg. Og prøv at kigge bag dig, der er... Hvad hedder det? Sugarcane? Kan jeg vide, hvor meget den har skrevet på en pissenokse? Det ved jeg ikke. Hov, Shettis, dit hus vender på hovedet igen. Ah, David, hjælp! Jamen, jeg ved ikke. Hvad er der? Ja, jeg skal nok lige hjælpe dig. Sådan der. Tak, David. Sådan. Det er det godt nok sygt gjort af dig. Men det vender på hovedet igen. Der er altså en eller anden, der pranker dig lige nu, Shettis. David, det skal ikke vende på hovedet. Kan du ikke lige få det vendt op igen? Det er ikke mig, der gør det, Shettis. Hvem er det så? Shettis, der er en kæmpe valg ude i vandet. Du er ikke ude i vandet. Nej, ikke mig. Der... Shettis, piraterne kommer tilbage. Nej, du lyder. Shettis. Nej, jeg mener det. Prøv lige at kigge. Kig lige derude, Shettis. Shettis, kig derude. Hvad? Nej, nu forsvandt det. Det var da godt nok mærkeligt. Hvad? Hov, dit hus er normalt igen. Du skal ikke stå og sigte på mig på den måde der. Er det dig, der gør noget, David? Shettis, det er ikke mig, der gør noget. Det er ikke dig. Hvor er du det der fra? Ved du hvad, Shettis, jeg prøver lige hurtigt at vise dig noget, okay? Her, David, drik den der. Hvorfor? Drik. Nu. Jamen, okay. Ale. Ej, det var da mega ubehageligt. Nu er jeg nausea og alt muligt. Shettis, jeg viser dig lige hurtigt noget, okay? Hvis jeg nu lige... Da-da-da-da-da... Så gør vi lige sådan her, og så... Prøv lige at blive stående der, ikke? Ja. Prøv lige at blive stående, ikke? Så... lad os lige prøve at se her. Du står... Var det en træøkse? Nej, du står bare lige der, okay? Kan du... Du skynder dig lige at stå der. Okay, au. Jamen, sådan der. Okay, du bliver stående, ikke? Jo. Ja, okay, det er super. Lad os lige prøve at se her, sådan der. Og... David! Hvad er der? Hvad laver du? Shettis, jeg har sådan en her. Det er overhovedet ikke sjovt, David. Nej, men vidste du godt, man kunne bruge dem i survival også? Nej, det anede jeg ikke. Du har vendt mit hus på hovedet. Nå, Shettis, jeg har lavet det tilbage til normal igen, men man kan altså bruge dem her. Vil jeg bare lige sige. Det er ikke okay, det der, David. Ej, det må du altså... Du skal altså ikke skyde mig, det er altså heller ikke okay. Nu løber jeg hjem igen, Shettis. Stop så. Ja, du får lidt travlt, for jeg kommer til at skyde efter dig hele vejen hjem. Nej, du gør ikke. Kom her, David. Så er nu. Kom her. Hvad er der? Nej, jeg vil dig. Så. Stop så. Det lutter for, at jeg nok skal skyde dig. Nej, du fangede mig ikke helt, hva? Ej, helt ærligt. Kan så. Du komme her? Nej, kom stop. Shettis, nej. Stop så. Jeg dør nu, Shettis. Jeg dør nu. Kun hvis jeg rammer dig. Så. Hvad laver du? Ikke noget. Jeg laver slet ikke noget. Der. Ja, det kan du ikke. Jeg tror, du bliver nødt til at svømme. Hoppe ud efter dig. Så. Nej.
Det er tæt på. Nej. Sadis, du skal ikke ramme mig. Jeg dør. Sadis! Jeg skulle bare prank det, og så går det bare galt. Nå, hvis I vil se en anden video i hvert fald, så skynd jer at trykke lige op på skærmen. Vi ses, venner. Hej hej.